Bum. Bum, så kunne han være der. Hvad hedder det? Velkommen til. Vi var jo også i går. Vi lovede at komme lidt mere regelmæssigt, og det skal jeg satan rende mig og love jer for, at vi gør. Det gør vi lidt på baggrund af et profeti, som kom i går. Den får I lige her, og så præsenterer jeg lige dem, der er med mig om 2 sekunder. Det eneste porto, der er, det er det der porto, som PC sætter på Jesus fyreseddel i morgen og sender hjem til ham. Altså, der er ikke noget andet porto, jeg skal gå. Nej, præcis. Det er det forkerte skilt, jeg skulle sætte det der på. Det var altså vores helt egen geniale Jonas Nagel, som flere gange i går sagde, at Torup ikke ville stå i spidsen for FC København, når vi skulle møde AGF. Han ville blive fyret, inden weekenden var omme. Det er mig en kæmpe fornøjelse at kunne sige hej til dig, Jonas. Det gør jeg sådan der. Og så fjerner jeg den og den, så kan vi se hinanden. Hvad så? Kør det? Ja, det synes jeg. Er du glad for at have ret? Ja, det er selvfølgelig, jeg er glad for at have ret, og så er jeg glad for, at, at klubben endelig har handlet og taget en beslutning, som jeg synes, de har været for lang tid om at tage. Så ja, jeg er glad i dag. En voksen beslutning, som i den grad var påkrævet. Vi kommer til at snakke meget mere om det. Jeg skal lige have en mere med, fordi vi er simpelthen så heldige, at vi er fuldtallige i dag. Det betyder, at du bliver byttet ud, og frem kommer. Nej, der gik noget galt. Sort skærm. Sort skærm. Det var da mærkeligt. Jeg så ham lige. Vi så ham der lige. Der er han. Jeg ser lige, om vi kan gøre det igen her. Sådan der. Så var han der. Hej Oliver. Hej Pelle. Hvordan går det hjemme i din ende? Havde du ventet, lad os starte med det, havde du ventet, at han ville blive fyret i dag eller i den her uge, eller troede du også, at vi hang på ham til vinter, som jo var en af mine påstande i går? Jamen, jeg stod altid på Jonas, så jeg var sikker på, at vi ville miste ham i dag. Hold kæft, mand, det er jo som Bo Henriksen ville sige, 2 pikke, der banker mod hinanden. Altså, det er jo helt fantastisk. Det ser jo ikke ud som om, nu kan man jo bedre se det, når jeg lige gør sådan her. Det ser ikke ud som om, I er samme sted, men I er jo faktisk på vej ud i bilen og ned i samme saunaklub lige om lidt. Det kan der ikke være tvivl om. Præcis. Ja. Nå, drenge, I har jo lavet et helt fantastisk program, så det er jer, der kommer til at køre det her, fordi jeg er jo kommet lidt ud af, ind med benet sådan lidt hurtigt i det her. Hvis du vil lægge ud en enkelt? Jamen, jeg vil bare sige, at som jeg også sagde før, at endelig, vil jeg sige, så blev Jes fyret, og det vil jeg lige starte med at lave det, som vi også har snakket om før, at det er jo ikke personen Jes Torup, vi går efter. Det er hans rolle som træner. Vi har været stærkt utilfredse med igennem længere tid. Jeg synes, at der har været fejlcast for day one. Så farvel til Jes, og så en spændende fremtid nu med en ny træner. Men det kommer vi tilbage til. Men ja, jeg synes, at det er ret tid i omhu, og det er et godt tidspunkt, og det, som jeg også sagde i går, det kunne have været gået meget galt, hvis vi ikke havde fået det gjort i går. Jamen, men hvad er det, altså, det snakkede vi også om i går, altså vi kommer til at snakke om, hvad var det, vi så ind i, hvis vi ikke havde gjort det, og hvad er det, vi ser ind i nu, altså? Jamen altså, nu ser vi ind i, at der er sket, der er lavet en handling, og at vi nu står med en træner, som forhåbentlig har noget mere respekt omkring sig. Jeg har lige sendt et link til dig, Pelle, gik på med som en historie fra BT om, at det var, de siger, at det var dengang oppe i Farum, da han smider alle spillerne under bussen og siger, at han savner Sega og Lea er skidesur og så videre, at det er der, han saver den gren over, han sidder på, og mistede omklædningsrummet fuldstændig, og det kunne ikke fortsætte. Så nu er han ude af vagten, og pøj pøj til Jes fremover.
og nu skal der ske noget nyt, så det er der vi er. Men vi kan snakke, Næstrup, det gør vi senere. Vi kan snakke Næstrup senere, men lad os runde Jesse. Altså, hvad gør I af tanker omkring? Jamen, jeg kan det lige starte, så kan jo Oliver følge op. Jeg tror jo ikke på, at det er fordi, han går ud og laver den der oppe i Farum. Altså, jeg tror faktisk ikke, at truppen har specielt meget indflydelse på, hvem der skal være træner i FC København, og hvem der ikke skal. Det tror jeg faktisk ikke. Nej. Men det ved jeg ikke. Altså, hvor er det, du tror, det går galt for ham, Oliver? Jamen, jeg synes egentlig, at vi har været inde på nogle gange, og PC egentlig også forklarende ganske fint på pressemødet med, at det simpelthen har været spillet over længere og længere tid. Mm. Og jeg tror også i stedet i pressemødet, at de rent faktisk nævner, at det har været tilbage fra før kampen. Selv spillet i sidste sæson, mener jeg, at Næstrup kommenterer på, ikke har været prangende, selvom man vinder guld, ikke? For at køre din påstand til dørs, Jonas. Så, ja. så jeg tror, at han har været, han har ikke været dead man walking, fordi så kunne man have smidt ham på borden og taget Næstrup. Men han har i hvert fald fået den sidste chance her hen mod landskampspausen, og da man så så, at det går simpelthen ikke, det fortsætter, jamen så har man valgt at lave et clean cut. Mm. Der er en, Christoffer, han skriver, tak til Torup, trods alt ingen grund til at være ondskabsfuld, for en, som alligevel har givet alt og prøvet, men bare ikke havde niveauet, og det er jo en ting, jeg lægger mærke til ved pressemødet, det er, at de siger tak, og Agerholm, som jo ikke har været med til at ansætte Torup, bliver spurgt. Altså, der kommer nogle citater frem fra Kvist, da han bliver ansat, hvor han siger, at det er bare, du ved, alt er godt, og du ved, internationalt, og bla bla bla, han har hele pakken. Og der siger han af ham så, jamen det synes jeg faktisk også, han havde. Er han så ikke lykkedes? Det kan der være alle mulige gode grunde til, men jeg synes faktisk, han havde pakken. Er det egentlig en OK-analyse at komme med at sige, jamen han havde faktisk alle de forudsætninger, han var det bedste valg, man kunne foretage? For det kan man jo sagtens. Jeg har da også været i jobs, hvor alt var kastet, men det bare ikke fungerede af den ene eller den anden grund. Er det egentlig ok at sige, at Jes Torup havde alle forudsætninger? Det kiksede bare. Altså, han havde en rigtig, rigtig svær start. Altså, at skulle tage over for stole af, det tror jeg ikke, at der er nogen træner. Det vil alle træner i hvert fald have rigtig, rigtig svært med at lykkes med. Og når man så ser på måske noget af det materiale, han havde, og ikke har fået, så har han ikke haft de bedste arbejds... Betingelser. Ja. Og så vil jeg bare godt lige anholde Christoffers påstand med, at han har... at folk skal være søde. Altså, jeg synes altid, vi har gået efter bolden, og ikke manden. Mm. Og egentlig bare målt ham op imod de målsætninger, som Kvist i hvert fald har sat for dagen, ikke? Ja. Jo. Ja, og lige, jeg er helt enig. Når du siger det, så kan jeg da bare lige sætte den her på. Vi havde den her sammenligning med i går, hvis jeg ikke har fået den slettet. Altså, den er her, ikke? Samme lort som med Ståle. Altså, da Ståle bliver fyret, det er snittet fra hans 10 seneste Superliga-kampe, og Torup ligger her. Så det er jo, altså, det er jo summen af mange ting, men i sidste ende, så er det jo det her, der er uacceptabelt, at man i 10 kampe præsterer et snit på 1,2. Jo. Altså, det er jo det, der gør det, ikke? Jo, og så ved jeg ikke, om I har hørt en interview med PC, men han siger jo også, han siger jo også i det interview, der blev lagt op på FCK.dk, det er jo, at han synes jo også, at der manglede et klart udtryk. Hvad var det FCK? Hvordan var det, at FCK skulle spille? Og det er jo det, vi også har efterlyst rigtig, rigtig længe, at det har været alt for søgende, der har været alt for mange prøveballoner, der er blevet sendt op, og som ikke har lykkedes. Men jeg vil da godt lige anholde det der, som også at Jes udtaler, den eneste udtalelse, han har været, det er, at han siger jo, han efterlader klubben et bedre sted, end da han startede. Altså, det kan han jo på resultaterne have ret i, og med at vi trods alt blev danske mester, og er i Champions League. Det er sådan de kolde fakta, men rent spillemæssigt, truppen, troen på det, fansenes opbakning og så videre. Der er vi jo ikke et bedre sted, end da han startede. Der skal rettes gevaldigt op på nogle ting nu her. Altså, nu var der en, der skrev, og jeg kan ikke lige finde det, skrev, fyret. Jeg synes, at jeg havde læst, at det var ophævelse af samarbejde og bla bla bla. Det er det ikke. Det er jo en klar fyring, det er der ingen tvivl. Han er der fyret. Torup var også ude med en udtalelse. Men jeg snakkede med vores kære ven David Møller fra Copenhagen Sundays tidligere i dag, og han sagde, altså, det var jo en tydelig mærket Jes Torup over i Herning. Altså, han havde nærmest sådan stresspletter i hele hovedet og sådan noget.
Altså, jeg tror, at selvfølgelig så, når man er i det, har man jo ikke lyst til at blive sparket ud, men altså, det var også en meget presset mand, vi oplevede på det sidste. Så måske, når han lige er sundet, så er der måske en lettelse, en suk over, at han er fri for at gå ind til det her hver dag. Jo, men der er jo ikke nogen i tvivl om, at det her job her, det har han jo også udtalt tidligere, at det har været måske sådan rent mediemæssigt og bevågningsmæssigt noget helt andet, end hvad han overhovedet kunne drømme om. Presset, mediebevågenheden er bare ikke den samme indkast, som den er i København. Det må vi bare sige. Ja. Er den ikke. Men jeg er enig. Har jo trods alt været i Genk og Gent, hvor der er lidt mere knald på, ikke, må man sige. Jo, men tror du ikke, Pelle, at det måske er lidt nemmere som udlandstræner at tage til udlandet, og så mærke det pres, hvor du alligevel er ude, hvorimod når du er hjemme i Annedammen, jamen, så mærker du det på en anden måde, fordi at de danske medier måske, uden at jeg ved det, måske går lidt hårdere til ham. Presset bliver lidt større fra venner, familie, omgangskreds. Jo, det tror jeg, fordi her fylder det alt. Altså, det tror du ret i. Altså, det, ja, men jeg vil også bare sige, at nogle gange, så sker der bare det her, jeg har i hvert fald prøvet, det har du også prøvet, Pelle, nogle gange, at der simpelthen bare er et mismatch, der kommer, man kommer ind i en arbejdsstilling på et job, på en arbejdsplads, hvor man simpelthen bare ikke passer sammen. Og det var ret tydeligt, synes jeg, med Jes, da han kom til, og vi var alle sammen frustrerede efter hans første periode i klubben, og jeg er overrasket over, at han ikke har røget noget før, men det er jo klart, når vi, som jeg også har sagt så mange gange før, at fordi vi bliver danske mester og kommer i Champions League, det lyder også helt bizart, men det er jo derfor, han får lov at fortsætte og først ryger i dag. Så ja, men pøj pøj til Jes Torup, og spændende, det vi skal til nu. Det er meget spændende. Der er en, der lige skriver herinde, Jes lå på et samlet pointsnit, der hedder 1,87 ud fra alle hans kampe. Ja. Jeg har lige, nu er jeg ikke sikker på, at jeg har fået trykket rigtigt, jeg skal lige se. Det har jeg også set på Twitter. Altså, men hvis man tager hans kampe i Conference League ud af den ligning, så ser det ikke helt lige så pænt ud. Det er ikke, fordi det synker helt til bunds, men jeg tror, vi er nede omkring 1,80, når vi lige renser for de der... For de der kampe, når vi kun kigger Superliga, playoff, pokalturnering og Europa. Men om 10 år, når folk kigger tilbage på Jesses tid i FCK, så vil der stadig stå et dansk mesterskab og en Champions League-kvalifikation. Præcis. Så det kan han da være stolt af. Det har han også selv været ude at sige, det kommer lige af. Vi skal lige have sendt et shout-out til en, der hedder Safus. Safus, det er min søn. Hvordan er det, man udtaler det? Jeg er ikke helt sikker. Jeg kalder ham Sigfus, men han hedder Seifers. Det er Sigge, som er Jonas søn, der sidder og ser med. Men lad os lige få den her på, fordi Jes har jo faktisk været ude og udtale sig, og han siger følgende i en kortere statement, han er ude med. Jeg blev ansat til at bringe FCK tilbage på toppen, vinde mesterskaber og komme ud og spille med de bedste i Europa. Det er sammen med stab og spillere leveret. Altså et mesterskab, Champions League kval. Ja. Altså sådan lidt mic drop. Hvad fanden vil I mere have? Altså jeg har sgu da gjort, som I bad mig om. Jo, men det er det, jeg siger. Så det kommer også til at stå i annalerne, som man siger. Og det kan han da være stolt af. Men derfor er han stadigvæk, et fejlcast til FCK. Og det handler måske ikke så meget om hans trænerkvalifikationer. Han er sikkert noget med en træner, men han har haft et meget søgende udtryk i sin spillestil. Har haft svært ved at kontrollere spillerne, synes jeg. I hvert fald i den sidste periode. Og det er jo det, der gør, at han bliver fyret, og fordi at vi simpelthen ikke leverer her i 10 kampe. Og jeg vil også sige, du kigger på det helt nøgterne efter 10 kampe, og så have 6 nederlag i en Superliga-sæson, så skal man bare fyres. Ja, og det har vi jo været... Nederlag kan jo altid komme, altså, men problemet er, at måden nederlagene er kommet på. Præcis, og de modstandere, Oliver. Og de har jo... Jeg er helt enig, jeg siger bare... Nederlagene tror jeg i et eller andet omfang godt man måske ville kunne leve med bedre, hvis spillet havde været der, og hvis det var, at man rent faktisk kunne se, at der var en klar og tydelig spillestil. Som jeg hører det pressemøde, så er der 3 grunde til fyringen. For det første, så er det selvfølgelig resultaterne. Det er altid dem, du bliver vejet op imod. Så er det spillestilen, og så er det den her manglende ild i øjnene på spillerne.
Og det synes jeg sådan bliver i tale sat flere gange af både Jes Torup og nej, undskyld, PC og Næstrup. Så det tror jeg er de tre årsager til, at han blev fyret. Og selvfølgelig vejer pointene mest i sidste ende, men jeg tror i høj grad, det har noget at gøre med at der ikke har været et ordentligt spil, og vi er faldet sammen så meget i kampen. Inden vi skal til påstandene, så skal vi lige køre bussen ind under PC en omgang her. Nu, jeg har lige nogle ting, jeg lige vil med her. Ja. Richard Loran skriver, er det ikke bare den dårligste FCK-trup nogensinde, inden man fik der Rami og corner? Jeg synes jo, nogle ting, jeg lægger mærke til, da ved pressemødet, han siger, at der er jo ikke nogen her, der sidder og vasker hænder. For det første, så synes jeg, at han har en utrolig dårlig stil. Han er sur på journalisterne. Det har jeg jo lige svaret på. Jeg prøver lige at sige det. Nej, jeg har svaret på det. Altså, han er simpelthen i defensiven med det samme. Så sidder han og siger det her med, der er ikke nogen, der vasker hænder. Det synes jeg heller ikke passer. Han har edderrødme stået ved håndvasken i mange uger nu. PC har været ude og udtale, truppen er god nok. Der er købt op godt ind. Og da han bliver spurgt ind til truppen, så siger han jo, der er jo også købt potentiale, og jeg ved ikke, om vi skal gå truppen igennem igen, vi gjorde det i går, men så er det jo fordi, at Muli pludselig skal udvikle sig til et eller andet, Karamoko og Mukairo, som jo ikke, der er ikke for 2 kroner bold i dem, altså alle de der spillere, og der har han jo det privilegie, ligesom han havde privilegiet af at kunne sparke 2 år ud her, at der har han jo 2 år at køre på, fordi han kan jo stadig sige, nå, men de skal lige have lov, og så sidder han og siger, jamen Pebjel skulle jo også lige have lov at falde på plads og sådan noget. Så den har han jo stadigvæk. Men jeg er faktisk enig i det, som Loren skriver her, at vi har en elendig trup. Det var vi også inde på i går, og det ligger jo på PC's bord. Mm. Jamen jeg er enig. Altså jeg synes også, det har vi også snakket om før, jeg vil ikke sige, at den er historisk dårlig, fordi jeg kan godt huske nogle gange i 90'erne, hvor vi også havde pænt mange dårlige spillere og måtte hente mande tilbage nede fra værtshuset og sådan nogle ting. Ikke? Okay. Selvom han var en fucking legende. Ja. Men han er jo presset mand, PC. Han ved jo godt, at han også har fucket her. Og han har et kæmpe ansvar i også, at Jes bliver fyret. Det er jo ikke Jes, der bare har bestemt alle de der indkøb. Det er jo PC, der har kommet med de her spillere til Jes og sagt, nu skal du også få dem til at virke. Så han har da et kæmpe ansvar. Han er da en presset mand. Så ja, der bliver der vasket hænder, men det gør der tit i sådan nogle situationer her, så det er ikke noget, der kommer bag på mig. Nej. Nå, hvad hedder det? Skal vi have en flok påstand? Det synes jeg. Vi har jo heldigvis igen, og tak for det, vi har jo igen fået hjælp af vores kære, jeg ved ikke, skal vi kalde jer seere, lyttere, fans, følgere, jeg ved sgu ikke, hvad det sker. Jeg kalder jer for fans, det er der jeg er. Jeg kalder dem followers. Followers. Hvad siger du, Oliver? Hvad er de? Det er følgere. Oh, ja, det er okay. Følgere. Nu vil Freja Gravgaard have min russiske anekdote. Nej, Freja. Jeg sender en video privat til dig med den fordel der. Nå, posten er, I kender systemet, I holder jeres bøtte, og så siger I ja eller nej. Og jeg tror, jeg har skrevet mig rigtigt den her gang. Nu prøver vi. Første kommer her. Indsatsen mod Sevilla og FCM burde have købt Torup mere tid. Nej. Nej. Påstand nummer 2. Valget af Næstrup er uambitiøst. Nej. Ja. Tak, Jonas Nækkel. Påstand nummer 3. Hjalte bliver ny assistenttræner. Det er Jan Rasmussen, der kommer med den. Hjalte som ny assistent. Ja. Ja. Yes. Påstand nummer 4 kommer fra Jesper Seier. Vi går tilbage til 4-4-2. Nej. Ja. Og påstand nummer 5 kommer her. Vi vinder guld i år. Nej. Ja. Altså, jeg synes jo, I er fuldstændig magiske, fordi nu er der da noget at snakke om, for det er jo meget lidt enighed, man kan spore her. Altså, påstand nummer 1, som jeg smed op her. Indsatsen mod Sevilla og FCM burde have købt Torben noget mere tid. Altså, jeg var ikke så imponeret i Midtjylland, men der var mange, der var sgu noget af det rigtige, og så videre, så videre. I sagde begge 2 nej til den, eller siger du ja, Oliver? Nej, jeg siger, at det skulle ikke købe ham mere tid, end han allerede har fået. Han var dead man walking, også da vi spillede mod Midtjylland og Sevilla. Så han skulle bare ud. Det var tak for den her gang. Yes.
Jeg tror, at de sidste 3-4 kampe, der har man evalueret, som PC siger, og egentlig bare ventet på, at vi kom hen her til landskampspausen, hvor der ville komme en lille smule ro på. Mm. Præcis. Jeg tror lige meget, om vi havde vundet, eller både Sevilla og Midtjylland må have en råd alligevel. Det er jeg enig med. Det har I nok ret i. Jeg tror også, at det er jo en anden ting, vi lige kan snakke om her. Næstrup har man først snakket med, efter man har fyret Torup. Alle dem, der tror på den, rækker lige hånden op. Okay, det er der så ikke nogen, der tror på. Altså de der helt åbenlyse løgnhistorier, som man måske er nødt til at sige, kan man ikke bare sige, det har jeg ikke nogen kommentar til. Det skal de jo sige, Pelle. De kan da bare sige, det rammer ikke jer. Det skal de da ikke sige. Nå, det, jeg synes, det er for åndssvagt. De der ting, som man kan se lige igennem. Også hans lamme påstand om, at han havde noget med det første transfervindue at gøre. Han bare sad derhjemme i Randers og trillede tommefingre. Det var jo så kontraktagtigt, ikke? Det kunne de ikke. Men hvad skulle det gavne at sige, at nej, jeg er blevet spurgt for 3 uger siden, om jeg vil være... Så kunne man jo tro, at det var en lidt mere velovervejet beslutning, hvor der havde været nogle snakke frem og tilbage. Hvad skal der ske? Hvad er din 100-dages plan? Hvad skal der ske der? Hvordan vil du sikre? Altså, du ved, det er jo ikke meget, du kan nå at diskutere igennem på 1,5 time, inden du skal holde et presmøde. Altså, udover han så blev fyret i går, Torup, ikke? Han sagde jo heller ikke men noget. Men det der også er det i de her snakke her, det er jo, at lige så vel som at vi har hørt, at spillere, der ikke er i FCK længere, hele tiden holder dialog med klubben, selvfølgelig har Næstrup en løbende snak, efter han kom tilbage til København, om, hvad er dine fremtidsplaner? Hvad er det, du gerne vil? Det var han jo også meget åben om og sagde, prøv at høre, fra da jeg kom hjem, det eneste, jeg gerne ville på lang sigt, det var at blive cheftræner. Ja, præcis. Det forstår man jo godt. Ja. Nå, påstand nummer 2, valget af Næstrup er uambitiøst. Du siger ja, Nagel, og ja. Oliver siger nej. Inden I lige uddyber det, så har vi kørt en meget lille afstemning inde på Hafnia, inde på vores Facebook-side, og den falder altså ud sådan her. Nu skal I se her, drenge. Altså, der er Rasmus. Ja, præcis. Det er mig Rasmus, der svarer. Næstrup som chef er... Ej, nu er jeg igen lavet det om. Det er jo for genialt. Ja, nej, det er faktisk rigtigt. Det er rigtigt. Genialt. Der er kun 12,5%, der synes, at det er en rigtig god idé. 37,5% synes, det er uambitiøst, og 50% er sådan lidt, what do I know, ikke? Så det er jo ikke, fordi han får en flyvende start med kæmpe meget opbakning fra fanmiljøet, kan man sige. Og det tror jeg ikke, du skal underkende, Pelle. Det her det er en af vores egen drenge, som har taget hele karrierestien, og har lykkes som cheftræner, bevares i Viborg i første division, men det her, det er en træner, der kommer til at have hele opbakningen fra stadion. Det er jeg ikke til grund i tvivl om. Grunden til, at jeg siger, at det her, det ikke er, at det er ambitiøst, det er fordi, at siden Næstrup er kommet tilbage, der har været 1,5 år, der har man kunne gå og kigge på ham hver eneste dag på trænerbanen. Man har kunne se ham i taktikrummet, holde oplæg. Han må være Danmarks mest scoutede træner gennem tiden. Og man har vidst, at det er ham, man ville have, på grund af de ting, han har leveret. Så derfor tror jeg, at han kommer til at overraske positivt. Men prøv at høre, jeg ønsker og håber, at han bliver en kæmpe succes. Og jeg tror, jeg synes også, at han har alle de rigtige. Der er mange boxes, der bliver krydset af, når man ser på FCK-dreng. De samme som Torups? Nej, ja, præcis. Boxe, der er det sjovt sagt. Nej, men han er jo FCK-dreng, har været FCK-spiller. Han har været assistenttræner i klubben før. Han virker utrolig kompetent. Det der gør det uambitiøst, det er, at vi står i en kæmpe, kæmpe krise i klubben. Jeg synes, man skulle gå ud og hente en stjernetræner for at lukke kæften på alle tvivlere. Og så skulle man have haft Næstrup med som assistenttræner. Og det ved jeg godt, hvis man har fået en eller anden kæmpe international, så har han nok haft sine egne 5-6 træner med selv. Men det har været et bedre plan, tror jeg, og så give ham et par år til. Han er imod væk kun 34. Men jeg ønsker ham det bedste, og jeg tror og håber på, at han kan gøre det væsentligt bedre end Jes. Og hvis han vender tilbage til de gamle dyder, som FCK-holdet skal spille, så er jeg en glad mand, og jeg skal nok bare komme op for tribunen hele vejen. Ja, jeg hører, hvad I siger. Det gør jeg. Jeg må bare lige tilføje, at du har spillet i KB som 8-årig, og blevet fodboldinvalid som 21-årig, og har været i Viborg
og næsten ført dem til oprykning og været assistent for Ståle og Torup. Det kvalificerer min bog til 0 og fucking niks. Det er det første, jeg vil sige. Det andet er, selvfølgelig støtter man ham. Det er klart, han har måske også lidt mere rygdækning, fordi han er københavner, han er gammel KB-dreng osv. Men jeg vil også bare sige, at nålen svinger også der, hvor det begynder at gå lidt dårligt, så er der bare ikke lige så meget tålmodighed med sådan en træner, som man ville have med Trapattoni, som bare ville kunne stille sig op og sige, prøv at drenge, jeg har prøvet det her 200 fucking millioner gange før. Præcis. I kan være helt rolig, jeg har styr på det. Han har bare ikke den ballast, så hvis det går godt, så får han medvind. Men vi ved også bare, det er jo det samme med Torup, der skal eddermame ikke meget til, før stemningen vinder, og så bliver det rigtig svært at være træner i København. Uanset om man så har siddet over på grænen og drukket kernemælk med Niels Christian, dengang han stadig kunne løbe, ikke? Det giver ikke en skid for, og jeg synes, det er totalt uambitiøst. Det kan godt være, at Næstrup, han er det største trænertalent, vi nogensinde har set, og Ståle var også mere eller mindre udprøvet, da han kom. Men jeg siger bare, det er fucking farligt, fordi hvis du fejler med to trænere i træk nu, så er det altså rigtig dyrt, både i penge og også i prestige. Altså det vil jeg bare sige. Jo, men du kunne også have fejlet med en træner udefra. Jo. Og det jeg vil sige, det er jo, jeg tror at det her er et sats, og der er mange, der siger, hvordan kan han få 4 års kontrakt, og det er der for meget, og blablabla. Jeg ser det stadig som en midlertidig løsning, et prøveballon frem til næste sæson. Og hvis det ikke går, og vi bliver nummer 8 eller et eller andet, og ligger og slås på rød. Jamen, hør du, hvad jeg siger? Så ryger han også til sommer. Nej, det gør han ikke, fordi sådan arbejder du simpelthen ikke. Hør nu efter, lad mig tale færdigt. Han har fået 4 års kontrakt, fordi han har haft overhånden i de her kontraktforhandlinger og sagt, prøv at høre, hvis jeg skal overtage den der lortebutik efter Jes Torp, så skal jeg have 4 års kontrakt, fordi så får jeg nogle millioner med mig, når I smider mig ud med et år, hvis det ikke går. Det er jeg 100% sikker på. Hvad hedder det? Jeg vil bare lige sige, hvis det er sådan, man handler, at man giver en mand en blankocheck på, han får jo ikke under 5 millioner, han får måske ikke 9 som Torup, men måske 7. Du udskriver kræfter om ikke en blankocheck på næsten 30 millioner til en mand, som du tænker, hvis det ikke rigtig går, så sparker vi ham bare ud til sommer. Altså det virker simpelthen for useriøst. Det kan jeg ikke tro på, man gør. Jeg tror simpelthen, de tror på det her. Ellers så havde de ikke givet ham en 4-årig kontrakt, det er helt sikkert. Ja. Men nu havde jeg også ret i går, Men så er vi tilbage til den plan, som jeg også var inde på. Jeg tror, der er blevet lagt med Næstrup, da han kom tilbage fra Viborg. Man simpelthen har sagt, hvad er dine forventninger til København? Hvor lang tid skal du være her? Man hørte også på pressemødet, han har en lille pige, som han gerne vil være der for. Så han er ikke måske klar til at skulle tage til udlandet her inden for de næste 3, 4, 5, 6 år. Så jeg tror, at han er i København, og han har fået en så lang kontrakt, fordi man virkelig tror på ham. Hører man alle eksperter på dansk tv, så ruser de ham herfra og hele vejen til Ikaster tilbage igen. Men det er der enig i, Oliver, det håber jeg da også, at han bliver en succes. Jeg siger bare til dig, han har fået 4 års kontrakt, også fordi FCK var på fucking røven, og der ikke var nogen trænere, de lige sådan kunne få ind for højre, som havde, havde de kvalifikationer, eller som var bedre end det Næstrup havde. Og han har haft overhånden i de forhandlinger, det er jeg 100% sikker på. Men det er jo sådan en anden ting, som jeg synes er helt vildt, det er det her med, at man ikke arbejder med sådan en skyggekabinet. Altså, selvfølgelig så må man vide, og det siger de jo faktisk, så at de gør, selvfølgelig må man vide, hvis nu Jes Torup bliver kørt ned i morgen tidlig, hvad fanden gør vi så? Altså, og der siger PC jo, jeg er jo gået op og ned af den her mand, og jeg har hele tiden kunne se, at han var den næste i linjen, så de har jo haft det som planen. De har jo hele tiden, med mindre det er en løgnhistorie, så er det jo det, der har været deres plan. Det er, hvis Torup ikke skal være her på et tidspunkt, så ved vi præcis, hvem det skal være, og vi ved, at han gerne vil. Nå, jeg skal lige rette noget her, fordi der er en, der hedder Kasper, der skriver her. Bum, bum. Hvad er det nu, fucket skriver... Nej, jeg har ikke fucket noget. Bum. Han skrev på et tidspunkt længere op, nu kan jeg ikke finde det, han skrev. Om den afstemning her, skrev han, hvad med alle dem, der havde lavet thumbs up? Og så skriver han senere, det er jo næsten 50%, der stemmer på Næstrup, hvis man kigger på det. Men prøv at dem, der har lavet thumbs up, og tror, at det betyder genialt, de har jo misforstået opgaven. Altså, så får de 0-0. Det er jo ikke, det er bare folk, der liker opslaget. Det er præcis derfor, man gør det på den måde med, at man specifikt skal gå ind og vælge de andre. Det vil jeg bare lige have med. Nå, ved I hvad, vi skal videre til påstand nummer 3. Hjalte bliver ny assistent? Ja, det er da et godt bud. Nå, synes jeg. Det er da
PC fik et spørgsmål på pressemødet, der hed, om man ville tage mere over fra akademiet af, eller om man synes, man ligesom havde drevet rovdrift på dem, hvor han sagde, at det kunne han overhovedet ikke forestille sig, at man ikke kunne. Og ser man på de resultater, 19-holdet har haft, jamen, så synes jeg da helt klart, at Hjalte virker som et rigtig godt bud. Han har også været midlertidig cheftræner for klubben, så han er helt klart next in line. Jamen, jeg er enig. Og kunne man forestille sig, nu siger jeg bare Lønstrup, eller altså, er der andre, hvor man tænker, fordi når jeg kigger på det setup med, hvad hedder det, med Næstrup, hvis det så bliver Hjalte, og hvad hedder han, ham den unge assistent, Stefan Madsen. Præcis, Stefan, ikke? Som jo blev vraget af stole, fordi han ikke var god nok, og så kom tilbage. Altså, det er jo kræfter, vi er jo på Lolland, hvor de boller hinanden. Det er jo et indavlt cirkus efterhånden, altså, og det har jeg ikke det store tillid til, det må jeg bare sige. Nu får du dem fra Lolland på nakken, Pelle. Jamen, det er jeg ligeglad med. Der kommer en joke. Altså nu kommer der en joke. Hvad kalder man en pige på, en teenage pige på Lolland, der ikke er gravid? En, der kan løbe hurtigere end sin storebror. Ej, det var sjovt, Pelle. Det var sjovt, ikke? Ja. Nå, men tilbage til det seriøse. Jeg synes, at vi skal finde nogen udefra. Det må jeg bare sige. Jeg synes, det bliver for indspist. Men du synes jo også, at Næstrup er uambitiøs. Så det er da klart, du ville jo gerne have haft et Trapattoni-hold, der kom ind i stramme italienske jakkesæt og ledersko og smørhår og sagde, fuck jer, bunderøv, nu spiller vi rigtig fodbold, og det er mig, der bestemmer. Præcis. Så ja, det forstår jeg da godt. Men Hjalte er da et godt bud. Ja, jeg synes, Hjalte er den helt oplagte kandidat. Ja. Også når man tænker på de resultater, han er kommet med. Og når man har så meget tiltro til det akademi, man lægger karriereplaner for spillere og henter dem i nogle alder, så man også gør det for trænerne. Det synes jeg er yderst sympatisk, at man hiver de trænere op, som man ser et lys i, og der kan jeg slet ikke forestille mig, at Hjalte ikke står allerøverst. Nej, og du skal heller ikke undervurdere den opbakning, han har blandt fansene ved at være en legende for mange af os. Så det vil også være et kæmpe plus på populærhedskontoen, at der sidder en Hjalte Nørregård ved siden af Jakob Næstrup, når han sætter sig i trænersæde i kampen mod AGF. Philip sparker Christian Poulsen ind i ligningen. Nu er det jo meget folk, der kigger i formandet. Hvad laver Poulsen? Det ved jeg faktisk ikke. Er han ikke assistent i Ajax? Jo, hvad fanden skal han? Jeg tror ikke, han kommer hjem. Det ved jeg ikke. Ja, det er også lidt en kedelig snak med ham assistenttræneren, ikke? I på sådan en dag her. Lad os snakke Næstrup og fremtid. Lad os gøre det. Vi skal til mere fremtid. Kan vi ikke bare lige runde den af hurtigt? Jo. I forhold til man kan sige, en af de anker, jeg har haft i forhold til det her Næstrup-Torup, det har jo været, at jeg synes måske nogle gange, der har været sådan et mismatch i forhold til, hvem er det, der går ud og kommunikerer til spillerne, hvem er det, der går ud og råber, hvem er det, der tager den og den del. Tænker I, at der kommer lidt mere rene linjer i forhold til, at den kommer til at være mere topstyret eller mere klar, hvem det er, der kommer til at have taktstotten på ting? Ja, altså, men det så du også, for det blev jo et issue, at de stod der som sådan en treenighed. Der er vi jo, jeg tror, det var Heino. Heino Hansen, der sagde dem, at de stod, manglede bare en guitar, når de stod det der med Seles og Næstrup og Torup og snakkede, ikke? Og de ville lave sådan noget rundbålssnak. De har et sommerhus sammen. Og præcis, det hele, ikke? Så ja, det bliver da helt klart, det håber jeg da, at det udtryk bliver helt klart, at det er Næstrup, der er chefen. Og så kan, og den lidt hårde type måske, og så kan Hjalte være den lidt blødere type ved siden af. Hvad er det? Der er mange, der lige retter mig. CP er assistent på landsholdet. Det er Christian Poulsen. Det var det, han var. Yes. Sammen med Morten Olsen, ikke? Sammen med Morten Olsen, ja. Præcis. Præcis. Hold kæft, Rille. Hold kæft, Rille. Præcis. Rille skal bare så meget holde sin kæft. Og der prøver jeg. Hvornår kan man købe noget Hafnia? Tror ja, det er så pinligt, Pelle. Inden jul. Det lover vi. Inden jul, det lover vi fandme. Det kommer til julehandlen. Skal vi ikke? Det gør vi. Det gør vi. Hoodies og t-shirts. Tror du, vi får julegaver, Jonas? Jo, vi skal selv betale for dem. Men I skal selv betale, men jeg vil gerne pakke dem ind. For den næste påstand er, at vi går tilbage til 4-4-2. Nu er der nogen, der skriver her, og det er, hvad havde jeg misset, at han sagde på pressemødet, at han ville spille 4-3-3. Nej. Så nu er jeg jo skuffet og ked af det, og godt gammeldags. Jeg tror, han sagde, at han ikke ville snakke om spillestil. Ja, jeg synes det bare. Det ser Hitler også. Der er nogen, der skriver, han blev spurgt om... Han blev spurgt direkte på pressemødet, om han kunne finde på at ændre det til 4-4-2. Jeg ved faktisk ikke, om det var David, der gik ud og spurgte ham. Okay. Hvor han så sagde, at nej, han var en 4-4-2-mand, men han ville holde fast i 4-3-3.
fordi at det var det, han mente, at spillerne var købt ind til, og det var de spillere, han havde. Som, men det er jo også klart, han har jo ikke nogen angriber, så er det svært at spille med to angriber. Nej, der findes jo ingen. Men på sigt tror jeg, han vil spille 4-4-2. Ja, ja. Det håber jeg da, han vil, fordi det, det vil klæde både holdet og FC København. Men jeg vil lige sige, jeg så pressemødet på Copenhagen Sundays live-transmission. Der kunne du ikke høre noget andet end ham der Heino Hansen James fra Kvartibold, der sad og råbte nede bagved. Så ja, jeg havde ikke de rigtige kilder. Så det er Heino Hansen James, altså det er jo... man må ikke mobbe. Men du ved godt, hvem jeg mener, ikke? Jo, jeg synes, det er vildt sjovt, men man må ikke mobbe. Okay. Jeg mobber ikke. Nej, nej. Fordi jeg ikke husker, hvad han hedder. Ja, præcis. Lars, tror jeg, han hedder. Ja, jeg tror, han hedder Kasper, men det, det er lige meget. Hvad er det? Den sidste påstand. Vi vinder guld i år. Ja, så jeg sagde ja, fordi jeg vidste, at Oliver ville sige nej. Det er noget så sur. Nu tror jeg på Enhjørning og Snehvide, og alt bliver godt, og jeg vinder også i Lotto i morgen, og alt er godt. Ja. Så jeg tror på, at nu går vi all the way. Nu er der no way back, og vi får også point mod Sevilla og Dortmund i Champions League, og ja, alt er godt. Nu så kører Guldexpressen. Yes. Jeg tror ikke at spørge dig, hvad du bygger det på. Jeg vil hellere høre på Oliver. Ja. Jamen, jeg tror ikke på det. 10 point op, og der er lige knap 22 kampe tilbage, og vi har kun førerholdet Randers maksimalt 3 gange. Så det vil sige, at det faktisk er allerede ude af vores hænder. Så jeg må ærligt sige, at jeg tror, at det er en af de sæsoner, vi må tage til takke med en lunken placering. Ja. Desværre. Hvad hedder det? Der kommer lige en ting til dig, Christoffer. Han skriver her, de rigtige kilder var bare FCK YouTube, så har du hørt alt. Altså, der var, de streamede åbenbart også det der pressemøde. Så der tak, Christoffer. Men jeg var på vej til fodboldkamp med min søn, og det var også, lige, hvad jeg kunne finde på Facebook på vej. Vi er også bare sådan nogen, der elsker Copenhagen Sunday, så vi støtter dem. Det gør vi. Præcis. Elsker Sundays. Oliver, lad mig høre, hvorfor vi ikke vinder guld, og inden du lige får lov at svare på det, så kan vi se lige det. Det har han lige svaret på. Nej, det har han ikke. Nu får du lige det her citat. Jeg har en svar på. Det er altafgørende, at når vi møder tilbage på første arbejdsdag efter juleferien, så har vi førstepladsen inden for rækkevidde. Det er Næstrup. Der kunne jeg godt tænke mig, at der var en vågen journalist. Det findes ikke i det her land. Og dem, der er, får ikke lov at møde op til de her pressemøder. Men der kunne jeg rigtig godt have tænkt mig at spørge, hvad er inden for rækkevidde? Fordi det er jo også elastik i metermål. Er det 9 point bagefter og 2 kampe mod Randers? Eller er det 3 point efter, hvor vi er henne? For det der noget, jeg synes, det viser ambitioner og nosser. Men jeg synes også, at det er noget en presbold, han får spillet på sig selv her, vores kære ven Næstrup. Hvad siger I? Jamen, det er jo et elastikmålbillede. Vi har før været 9 point bagud og vundet, og så er der folk, der har pisset mesterskabet væk, og vi har selv gjort det samme. Så det er en gratis omgang at sige det der. Vi må bare være enige at sige, når det er, at vi ikke selv kan afgøre det, så er det ikke inden for rækkevidde. Altså, så skal vi strække os ualmindelig meget på vores tær for at nå det. Ja. Du er en klog mand, Oliver. Det er rigtigt. Men det er, rigtigt. Er det seriøst, eller er det bare valgflæsk? Altså, nu er han jo blevet valgt, men virker det ikke lidt voldsomt at gå ud og sige det her? Altså, kunne han ikke have nøjes med mindre, og så have indfriet? Nej. Hvad havde du gjort, hvis han havde gået ud og sagt, hvis vi bare kommer i top 6, så er det super fedt, og vi måske kommer det i... Det var jo lige præcis det, Torup gjorde. Med sin mellemsæson, og der blev han havlet ned. Her der viser Næstrup allerede, hvad det er, han er gjort af, i forhold til at gå ud og skyde brystkassen frem, og så kan det godt være, at vi ikke når det, men vi går i hvert fald efter det. Præcis. Dunderklump, ja, han er lige inden at melde, at 10 point var jo nok, det var jo inden for elastikken sidste år. Præcis. Så det kan lade sig gøre. Så han skal bare ligge med det samme, den samme afstand, som han gør nu, så lige meget om han ligger nummer 8. 10 point til Midtjylland. Ja. Præcis. Problemet i den her sæson i forhold til sidste sæson, det er, at der rent faktisk er nogle hold, der gider at møde op i den her sæson og gider spille fodbold. Det er så bare ikke dem, vi havde forventet, det var. Men Randers, Nordsjælland, Silkeborg, de spiller altså en hederlig omgang fodbold og bliver altså bare ved med at vinde. Og Randers har PT-snit på 2,2, hvilket er mere, end vi havde de sidste 4, 5, 6 år. Så, okay, der kommer lige en masse til dig, Oliver, her. Nu kommer du lige på solo her. Det første er her. Okay, real talk, smiler Oliver nogensinde? Det ved jeg, han gør. Det ved jeg også, han gør, men det han mest efter øl. Bag det skæg der. Så er der en anden her, Peter Pam, som jo er noget af en rockmusiker, spørger, er Oliver ikke tatovør på Østerbro?
Det kan jeg sige, at det er der mange, der er glade for, at jeg ikke er, hvis jeg skal tegne på dem. Han er narkodealer i Tostrup. Præcis, det er nemlig endnu federe. Det er der, alle pengene er. Nå, og så er der en, der spørger her. Var I forment adgang til pressemødet i dag? Det er Netto Rick, der spørger om det. Ja, det er han nok ikke i virkeligheden. Det er et godt spørgsmål. Det er et godt spørgsmål. Nej, det er jo nemt nok at svare på. Vi er der, hvor vi har en lille dialog med klubben om, ja. om den slags. Jeg ved ikke, hvor det kommer til at føre hen, men forløbig så er vi uønsket, og det kan jeg da godt forstå, for det er da ubehageligt med folk, der har både hjernen med og munden med og stiller spørgsmål og tænker sig om og graver lidt og sådan noget, fordi dem har vi da ikke brug for at høre på. Så er det meget federe med de der mikrofonholdere, der bare sidder og transmitterer. Ja. Og det er sådan set hele vejen rundt. Men det håber vi, der bliver lavet om på, men ja. Vi er i dialog med klubben, men der er en højtstående pressemedarbejder, der har det rimelig stramt med især en mand, der hedder Pelle Elikofer. Ja, det tror jeg også. Vi kan ikke helt finde ud af, hvor skoen den præcis trykker, fordi som vi har sagt før, så er vi ikke for store til at sige undskyld, hvis vi synes, vi har gjort noget dumt. Og vi er jo som et af de få medier, der beskæftiger sig primært med København, tilmeldt det, der hedder pressenævnet, så hvis man er utilfreds over noget, vi har sagt, ja, noget, vi har så gjort, kan man faktisk klage. Man kunne faktisk starte med at henvende sig til os, og hvis det så hjælper, så kan man henvende sig der, og så får vi jo en røffel og skal gå ud og undskylde, hvis pressenævnet mener, vi har gjort noget forkert. Så det er der, det ligger lige nu. Præcis. Så det er rigtigt. Jamen, hvad hedder det? Vi kom igennem påstandene. Jeg ved ikke, om I har så meget andet. Ja, det gjorde vi nemlig. Den sidste, den var, om vi vandt guld. Altså, jeg har noget mere. Jeg kan godt, har du kampprogrammet liggende fra i går, Bille? Jamen, jeg kan da finde kampprogrammet om lidt. Men det vil jeg gerne lige snakke med Oliver, og så kunne vi prøve at komme med et bud på, hvordan det går os. Det er dejligt. Jo, og mens du lige leder efter det, så vil jeg bare lige fortælle en lille anekdote, som jeg synes faktisk er helt sindssygt. Jeg plejer at stå nede på sektionen sammen med jer, og så vil jeg i parken til FCK AGF og sidde over på øvre C. Og der kan man så få noget rabat, når man er abonnementsholder nede på sektionen. Så jeg kunne få halv pris på en billet derop. Men billetterne koster 260 kroner for en voksen og 140 for et barn. Ja, det er vildt. Det synes jeg er helt sindssygt. Jeg tjekkede også på neder af 350 kroner for en FCK AGF kamp. Er det ikke alt for dyrt, eller er det bare mig? Jo, jeg synes også, det virker meget, meget dyrt. Det må jeg sige. Hvad siger du, Oliver? Ja, det er i den høje ende, ja. Når man tænker på, hvad vi normalt giver rundt omkring i landet. Ikke? Men det er selvfølgelig, fordi vi skal møde et af topholdene. Men jeg blev bare helt rystet, da jeg sådan havde lagt det. Jeg skrev min søde kone med ind og se en kamp, så vi endte med 560 kroner, tror jeg, for tre billetter med rabat og børnebillet. Ikke? Og det er da en udskrivning. Jeg synes, det var så smukt, da I var i Dortmund og kunne komme ind til en Champions League-kamp for 18 euro, eller hvor meget der var. Ikke? Det, ja. Nå, nok om det var et sidespring. Det var bare lige en anekdote. Men har du stilling? Nu vil jeg ved sidespring. Så skriver Martin Boring her, det var derfor, I slettede opslaget omkring sejr i går. Det forstår jeg ikke, hvad det er for et opslag, vi har slettet med ham. Men det må de lige. Vi plejer ikke at slette noget. Vi prøver ikke at tækkes nogen på nogen måde. Sejr så med i går. Ja, og sagde tak for en god udsendelse. Han skrev tak for en god udsendelse. Med mindre han er blevet hacket. Det er også en pisse god udsendelse. Ja, med mindre han er blevet hacket, det kan selvfølgelig godt være. Det er nå, skal vi kigge jeg har lige på... nogle. Jeg har, nej, Pelle, jeg vil godt lige sige noget. Ja. Jeg havde lige en ting her. De spillere, der har været i unåde her nu, Oliver, ikke? En blandt andet en, der er blevet hacket, Peter Ankersen, og således. Tror I bare, de er back on track? Ej, det tror jeg ikke, men jeg tror ikke, at Peter Ankersen, han spiller ikke af andre årsager end hans hackerangreb. Jeg tror simpelthen, det er fordi, at der er to, der er længere frem i køen. Ja. Jeg kunne godt forestille mig, at sådan en som Elias Hiller kommer til at få chancen mod AGF. Jeg kunne godt forestille mig, hvis vi nu lige holder fast i det her Viborg her, at sådan en som Christian Sørensen også bliver rykket længere frem i køen. Det håber jeg da. Ja, fordi at det er jo en hvis vi snakker 4-4-2, og vi snakker, at det er det, han har tænkt sig at gå hen til på sigt, jamen så er det jo sådan nogle spillere som Christian Sørensen, som vi godt kunne gå hen og bruge. Ikke? Ja. Mukairo, Ori, håber jeg også, vi kommer til at se. Så jo, der er der helt klart nogle spillere, det sagde Næstrup også på pressemødet, at der er nogen, der virkelig skal til at steppe op nu her, og det er ikke i morgen, det er i dag. Nej, ja. Ori skal bare lige spise lidt mere havregryn. Men hvad med sådan en som, hvad hedder det, som Babacar? Altså, er han bare så rystende dårlig, eller er det noget personligt med Torup, eller hvad, altså, kan han komme tilbage? Fordi vi mangler i den grad nogle folk op foran.
Altså, jeg tror jo ikke på, at en mand kan gå hen og være så dårlig, at han ikke engang kan få en plads i truppen, når der ikke er fyldt helt op på pladserne. Så dårlig kan han simpelthen ikke være blevet på et halvt år, det halve år, han har været i klubben. Så der må ligge et eller andet galt om. Det er nogle kommentarer, der er kommet til træning. Man har jo hørt, at der har været et eller andet clinch mellem ham og nogle af de andre spillere. Men om det er derimellem, eller om det er mellem trænergruppen, det ved jeg ikke. Men han er jo også en, der kan gå hen og gribe en ny chance nu, og rent faktisk vise, at han har en plads på holdet. Og hvad med Peter Ankersen? Der er en, der skriver, der er sgu lige noget sjovt her, ikke? Det er Christoffer, han skriver, Peters hackerangreb, det svarer lidt til hunden og spist lektierne, ikke? Ja, det er rigtigt. Bum. Bum. Ja, men det, jeg tror, som Oliver også sagde, jeg tror mere på Jelert og Dix, og så er han med som tredje valg. Og Babacar, jeg tror ikke, han kommer til at spille mere for FCK. Men synes du Dix er bedre end Ankersen? Det er han jo i nogle gange, for så har han et hovedspil. Hvis vi nu spillede 4-4-2 og skulle komme til baglinjen, dengang Ankersen var på sit highest level i FCK, der røg han altså til baglinjen og smækkede ind i skallen på Cornelius. Og hvis Corner bliver klar igen, og vi begynder at spille med Baks, der kommer til baglinjen, så har Ankersen klart en fordel i forhold til Dix. Men problemet med Anker har jo været, at han ikke er kommet til baglinjen, eller har haft nogen at kunne smække den ind til. Problemet er, at han har jo ikke kunne lave helt simple afleveringer over 5 timer. Præcis, og virkede mærkeligt umotiveret og totalt væk i nogle kampe. Ikke? Ja. Der er nogen, der spekulerer på, om Babacar har snuppet den sidste romkugle, at det er derfor. Okay. Nå, jeg har også en anden, jeg gerne vil snakke med om. Ja. Jeg synes jo, at Kvist, hvor er han henne i det her? Hvor er han henne? Hvorfor har han ikke været? Hvorfor kommer han ikke med en udtalelse? Har han bare brændt nallerne så mange gange? Eller så meget dengang, han stod med kaffekoppen og lignede en kæmpe klovn? Nej, altså, forskellen fra den gang og til nu ligger i, at Ståle også var sportsdirektør. Så det vil sige, at man fjernede ham fra både cheftræner og sportsdirektørpladsen, så var der ikke nogen. Så var den sportslige ledelse William Kvist. Lige nu, der har vi da trods alt PC, som skal ud og tage den tørn, sammen med Aarholm. Jo, Oliver, men han, hvad hedder det, han har jo stadig været med til at ansætte Jes. Det er det, jeg mener. Vil det ikke klæde ham også at komme ud og komme og sige et eller andet? Jo, men det har han jo udelukkende, fordi at der ikke var andre til at tage den. Så okay. Han blev jo kastet under bussen dengang. Nej, men nu mere, når han har været med til at ansætte Jes, og nu er Jes væk, hvorfor er han ikke ude at sige noget? Men jeg mener ikke, at William Kvist har noget at gøre ude i... Okay. Så det er bare PC, der skal gøre det? Okay. Det er PC, der skal gøre det, og det er Allan Aarholm som øverste ansvarlig. Og der er jeg er sgu lidt splittet på den, for jeg kan sagtens høre, hvad du siger, Oliver, at det er jo sportsdirektøren, det er bestyrelsesformanden, der sidder med det der. Men jeg synes jo, det ville klæde ham, når hverken PC eller bestyrelsesformanden har været, dengang de beslutninger blev taget. Det er jo ham, der skal stå på mål for, man sparkede Ståle ud. Det er jo ikke nogen andre mennesker. Det er jo ham, der skal stå på mål for det. Så når vi står her, og der bliver spurgt på pressemødet, er FC København et bedre sted nu, end de var, før de fyrede Ståle? Det er jo ham, der skal stå på mål for det, for det er jo hans idé, at Ståle skulle sparkes ud. Men det er også derfor, at det faktisk er et lidt svært spørgsmål for dem at kunne svare os, fordi at de skal ikke svare på, hvor FCK var, de skal svare på, hvor FCK er, og der, hvor FCK er lige nu og har været de sidste 10 kampe, det er ikke tilfredsstillende, og det er derfor, de opser ham. Og hvor vi skal hen. Men bare lige for at forstå dig helt ret. Du siger, at den eneste grund til, at Kvist ikke er noget, det er, fordi han ikke har noget med det at gøre, altså det er PC's rolle at gøre det der, men vi er enige om, at PC, eller Kvist har en kæmpe rolle i alt det her cirkus med Jes. Jo, ja, men det er 100%. Men det er der også flere, der har i bestyrelsen. Det er jo en bestyrelsesbeslutning. Altså, de kan jo ikke møde op alle sammen. Jeg savner bare, at der er nogen, der får snakket med Kvist, og får forholdt ham nogle af de her spørgsmål, som brænder sig på hos mig. Det er det, jeg mener. Det vil bare klæde ham, i og med, at han var med til at... Han var med til at tage den beslutning og ansætte Jes. Især ligesom... også, fordi han jo er, hvor trist det så end må være, så er han jo den, der har noget sportsligt i bestyrelsen.
Det er der jo ikke andre, der har. Du skal ikke sige, at Lars Seier, han ikke har spillet en flot gang ishockey engang tilbage i midt 80'erne, det tror jeg. Det har han sikkert nok, og fuldt Arsenal i tykt og tyndt, men rollen så defineret i hvert fald, så er det ham, der skal være manden, der er den. Ja, jeg synes, det ville klæde Kvist at komme med en udtalelse om hele situationen her, faktisk. Men, der er jeg meget uenig. Jeg synes, at der har været alt for mange i FCK, der har udtalt sig om alt for meget her det sidste år. Ingen gider at høre på dig. Det er godt, det er en kramming. Ingen gider at høre på dig. Du skal ikke sige os to imod. Så bliver der bare... Nej, det er godt, Oliver. Det er godt. Det er godt, du men, er men jeg synes, at det, jeg synes, det klæder af William at holde sig en lille smule tilbage, og det er der rigtig mange andre, der gør. Jeg tror, en af de ting, PC har været meget ops på, det har været, at der har været så få som overhovedet muligt, der skal udtale sig til pressen om hvad der sker i ledelseslokalet. Ja. Jeg tror i øvrigt også, at Kvist helst er fri for den rolle, altså fordi... Altså, havde vi nu vundet alt muligt, så skal du eddermame se, så har han stået og solet sig, ikke? Men nu gemmer han sig lidt, og det kan jeg da godt forstå, og nu har han jo også en legitim grund til at gøre det. Nikolaj, så længe Kvist er stille, er alle glade. Bum. Så sådan er det. Hvad siger du, Oliver? Jamen, det er et spørgsmål, fordi hvis jeg ikke husker helt forkert, og det gør jeg sikkert, så var der sådan en som Ståle Solbakken, som var jo til sidst, elsket for hans taler og hans kommunikation med pressen. Han var jo heller ikke en super vinder til at starte med, men gik jo hen og fik noget coaching og blev lidt skolet af, var det Dan Harbour og Flemming Østergaard. Tænker I, at efter at man har haft en Jes Torup, som skal vi sige, at han i hvert fald ikke er bestået i det omfang, kunne man gå hen nu her med en relativt ung og uprøvet træner og holde ham lidt mere i hånden på de her... pressemøde og sådan noget? Men det er jo og give noget pressetræning simpelthen. Jo, men det er jo Jes Mortensen, der skal stå for det. Og så gider jeg ikke at sige mere om det. Hvorfor var Jes Mortensen ikke til pressemøde i dag? Det er lidt pussy ved det. Det er, at Jes Mortensen er på ferie. Det er lidt pussy er, at da Ståle blev fyret, der var Jes Mortensen også på ferie. Så min anbefaling er, hvis Jes Mortensen er på ferie, og man bliver spurgt, om man lige kommer ind til en snak, så skal man sige, den dag kan jeg ikke. Altså, så man kan lidt time det efter det. Han er på ferie, det er selvfølgelig lidt kikset uheldigt, men FC København han har fået jo, et godt tilbud på noget Lalandia-tur med børnene. Det kan sikkert godt være, det er noget den retning, det ved jeg ikke. Men det skal han jo trods alt, det, selvom vi ikke altid er helt enige med ham, skal han have lov at holde ferie. Spørgsmål, og det var helt seriøst. Jeg tror, at Nistrup, han skal nok klare den. Han skal sgu nok klare den. Men alene, også uden pressetræning for Jes Mortensen. Det er jeg 100% på. Og han klarede jo pressemødet ganske fint i dag, men jeg tænker også, at der kunne være noget støtte i at gå hen og så give ham nogle timer med en uddannet presseekspert. Jeg giver det gerne gratis væk. Jeg ved godt, hvordan man kommer i medierne i hvert fald. Ja, præcis. Man skal bare stå og hejle ude på siden. Nej, men det er jo da ret i, Oliver, men det ved jeg sgu ikke, om de tænker så stort den. Det tror jeg sgu ikke rigtigt gør. Og jeg tror også, at han nok skal klare sig, faktisk. Ja. Men Pelle havde jo Ståle i starten, skal vi bare lige huske. Det kan da godt være, at du kan huske det. Men det kan jeg da. Det kan jeg da huske. At du så sad og græd, da han blev fyret, det er så noget helt andet. Hvorfor skal du være på den måde? Hvem har inviteret ham der? Det er meget hyggeligt. Nå, men David, eller Jonas, han sagde, han synes, vi skulle kigge på, hvad hedder det? Ja, nu skal vi se på noget, Oliver. Så det skal vi kigge på, og Jonas, ham muter jeg lige, fordi han er pisseflabet, så ham gider jeg ikke at høre på. Så gør jeg lige sådan der bum, så kan du og jeg snakke. Prøv lige at sige noget, Jonas. Præcis, så er han muter. Nej, han kommer med igen her, så strenge er vi trods alt ikke. Vi skal kigge lidt på kampprogrammet her, Oliver. Bum. Altså AGF, hvis vi bare tager Superligaen, AGF, Nordsjælland, Brøndby ude, Midtjylland hjemme, de næste fire kampe, der kan ligge 12 point der, der kan også ligge alt muligt derimellem. Hvor er du henne? Jamen altså, det er jo, nu skal jeg lige se, det er jo tre af holdene, de ligger over også i tabellen, så det bliver jo umiddelbart tre nemme og så en walkover. Alle holdene ikke over os i tabellen, undskyld? Nej, der er et af dem. Hvem er det? Der stadig ligger under os, og det er vi glade for. Til Brøndby. Gør de det? Ja. Nå, jeg tror sgu, det var Lyngby. De ligger nummer 10. Nå, okay. Skidt. Men det gør de ikke, når vi skal møde dem.
Jeg kan sige, at Midtjylland, det er jo på min fødselsdag. Så det, der kan jeg da godt lige tåle en gave. Det er du 50. Nu gør jeg da røv. Nå nej, det er først næste år, vi bliver 50. Men prøv at høre, jeg ser det jo sådan, at altså, det er jo den første kamp mod AGF. Hjemmekampen, der bliver afgørende. Og så den mod Nordsjælland. Det med, at vi har to hjemmekampe, Superligaen, det kan blive en kæmpe game changer. Ja. Og som jeg også sagde i går, det giver noget momentum. De der City-kampe, i hvert fald udekamp der, den skal bare lade dem tabe 9-0, jeg er ligeglad. Send børnene op og spille den, og så skal alt lægges ind på AGF-kampen og Nordsjælland-kampen, for så er vi i gang. Hvis vi vinder de to, så har Næstrup der fået en god start imod sit profeti om, at vi skal ligge inden for rækkevidden en førsteplads, når vi går på vinter. Og jeg ved ikke, om du har stilling. Den er jo absurd tæt stillingen. Ikke? Jeg ved godt, vi er 10 point efter Randers, men op til fjerdepladsen tror jeg, der er 3 point eller 4 point. Vi har også Lyngby hjemme som en af de resterende, hvad er det, 8 kampe, der er tilbage, inden vi går på... på ferie, ikke? Jamen, stillingen, den kan der... Jeg er helt enig med jer. Men vi skal altså heller ikke være bleg for at kigge den anden vej, fordi at hvis vi så derimod får en dårlig start, og næste år ikke får den forventede medvind, som vi håber, altså, så er der 3 point til nedrykning. Præcis. Det er lidt vildt at skulle stå og sige det. Men jeg har en påstand til dig, Oliver, nu når vi har stillingen fremme her. Den kom vi jo med i går, jeg ved ikke, om du så programmet, men der sagde jeg, ender FCK i top 6, ikke? Ja. Jamen, det tror jeg, de gør. Der er to højt op top 6, ikke? Det håber jeg også, det gør, men det er, vi er eddermame tæt på bunden, ikke? Jo, og det er jo også derfor, at nu snakker vi om, at det kan være rigtig godt med 4 sejre, men altså, vi er kun en runde fra at ligge på 11. pladsen, ikke? Jeg synes, det der er problemet, når jeg kigger på det her, det er, at der er nogle af de hold, som vi skal overhale, der også godt kan sætte en stime sammen og få nogle point. Altså Midtjylland kan jo sagtens få nogle point. OB kan også få nogle point. Brøndby kommer til at få nogle point. Altså OB er jo heller ikke så elendig, at de skal ligge dernede, så der er jo rigtig mange hold. Så du OB spille mod AGF? Nej, det gør jeg ikke. Så meget tid har jeg trods alt ikke, at jeg sidder og ser OB mod AGF. Er du klar over, hvor sløje de er? Er du sindssygt, de var dårlige, mand? Og det er godt, de har fået ham ren og sådan noget, altså. Bille, der kunne min søns U13-hold, de kunne have lammetid OB, så dårligt var det. Hold kæft, de var dårlige. Men jeg tror, det kommer til at komme til at bide os en lille smule bag, at vi tabte den kamp i Herning. Nu har de allerede gået i gang med at lave en rigtig god stime med Lazio, og så også en stime på 2. Men hold heller ikke hold for øre og øje også, at de har dog været igennem et lignende forløb med udskiftning af træner og så videre. Der er de altså bare lige en 14 dage, 3 uger foran os. Så de når bare at blive mere samspillet end hvad vi gør. Jo, men der kan vi heldigvis i vores fede FCK-hjerter bare sige, at det var Jes Thurups skyld, så den kamp tæller ikke. Spillerne gjorde det godt, og det var de havde vundet, hvis der havde været en anden træner. Så det er en gratis omgang. Michael Porter bringer sgu lige et rygte til tors her. Jeg så et rygte tidligere i dag om, at Christian Engel, altså mentaltræneren fra Brøndby IF, også er blevet fyret. Altså ham, der var i Brøndby IF, men er jo også, som jo er Kvists bedste ven, at han er blevet fyret. Har I hørt noget om det? Jeg må sige nej, jeg har ikke hørt noget om det. Noget, I andre er stødt på? Nej, jeg kan lige spørge en af mine venner, der kender ham. Jeg kan lige spørge en kilde, som vi har, som er lidt tættere på det. Jeg har hørt andre snakke om, at PC var vanvittigt træt af Christian Engel, og at det ikke er blevet bedre, efter han har lært ham bedre at kende. Det er det eneste, jeg ved om det, men om han er blevet hakket her i den her sammenhæng, så ved jeg det ikke. En take-coach, hvad er det også for noget nymodens pis? Det hedder han da ikke. Han hedder sgu da sådan et eller andet Director of People and Culture og sådan noget. Altså, det er jo sådan en helt... Ja. Det lyder som sådan en titel, som det radikale venstre har opfundet sammen med Djøf, for folk, der har uddannelse, der ikke kan bruges. Så Martin Brøn har også hørt rygtet her, så det kan godt være, at han har røget også. Hvis der er flere, der ligesom har hørt det samme, så kan det jo godt være, der er noget i den snak. Så er det bare mærkeligt, at man ikke går ud og fortæller det i samme ombæring. Det kunne man jo lige så godt lige have knaldet afsted. Men hvad hedder det? Hvis vi skal til at afrunde, så vil jeg sige, hvad er det... Tommel op eller tommel ned?
Ah, vi er på en tommel op. Ja. Hvad siger du, Belle? Jeg er på en tommel vandret. Kan jeg godt være det? Nej. Du er ikke radikal. Det er op eller ned. Og du skal ikke være så pessimistisk, som du altid er. Da du lagde dig på hovedpuden i går aftes, der vil du bare gerne have to råd. Prøv at være ens gang. Det problemet er bare, at være ens gang jeg er pessimistisk, så er bare med at få ret. Og det er jo det, der er så fucking trist. Man kan jo bare spole tilbage alt det lort, jeg har sagt igennem tiden. Så er det jo desværre rigtigt. Altså, jeg sætter min lid til, at Næstrup får en flyvende start med sejr i de to første kampe. Og så er jeg positiv. Så tror jeg, han får noget medvind. Jeg håber, at han ret hurtigt for sat skik på Ori eller Babacar eller et eller andet, så han kan begynde at spille 4-4-2, for jeg tror, det er det rigtige for klubben. Jeg tror, det er det rigtige for det materiale, og jeg tror også, at det er det, han kan, og den ryggrad, han har. Så lad ham få lidt medvind, og så lad os komme tilbage og spille 4-4-2, så tror jeg på det. Så er det en tommel op eller en tommel ned? Det er en tommel op. Det, sådan. Jeg må jo ikke andet, mand. Altså. Vi er jo optimisternes højbog. Folk kommer også her med et tommelfinger op. Vandret siger Benjamin Møller, boring. Det er altså radikalt svar. Ja, skriver her. Freja er tommelfinger op. Niklas Hammersur. Freja, hun er min fan. Kjell, Kæmmel, kæmpe tommel op, smider han her. Ja, super. Det er fint. Anders Hersom, tommel op også. Jamen, jeg tror altså også, det kan blive begyndelsen på noget smukt, kan jeg mærke, helt nede i mellemgulvet. Freja spørger Nagel, har du fået svar fra din kilde, mens det ellers kommer ind? Jeg sidder stadig og kigger, men han er sådan en, der spiller meget golf på Bornholm, så han svarer aldrig. Mm. Han siger nej. Han er ikke fyret. Nå. Så I hørte det her først. Og lad mig nu sige, at hvis det nu viser sig, at han er fyret alligevel, så er det ikke, fordi vi er dumme eller sådan noget. Så er det, fordi vi taler med nogle kilder, som vi stoler på, som fortæller os noget. Det er ikke bare sådan et eller andet, vi opfinder. Det er selvfølgelig en hentydning til den der Jakob Brun Larsen-historie, hvor folk... Det var dig, der opfandt den, var det ikke det? Det var mig, der opfandt den, men fra en kilde, Tobo Box, det er et fedt navn, I melder ind med en tommelfinger. Han hedder han faktisk ikke. Det gør lige vi også. Hvad hedder han? Albert. Albert? Han Albert. Nå. Albert Box, men han bliver kaldt Tobo. Han er Jeg synes, det var fremragende, du havde den med Jakob JBL Pille på Transfer Deadline. Ellers var det da en sørgelig omgang. Ja, det var en sørgelig omgang. Det, der blev der eddermænd. Der er en, der skriver her, jeg sagde, at vi havde en lortetruppe i 2009, og der blev vi mestre. Det, man kan sagtens blive mestre med en lortetruppe. Vi blev sgu da også mestre sidste år, der havde vi også en lortetruppe. Så det kan sagtens lade sig gøre, Frederik. Det er kein problem. Så igen havde du ret, Pelle. Jamen igen, lad os bare lige se, hvordan gik det i 20 med den trup der? Skal vi bare lige have det med? For det var fuldstændig samme trup, som trådte ind i 20, og der gik det jo af helvede til, vi blev sparket ud af Rijeka i Europa League, så vidt jeg husker, i anden runde eller sådan noget. Så det er, som det er. Nå, drenge og piger, det har været pissehyggeligt at være sammen med jer. Vi kommer nok til at snakke mere sammen. Jeg glæder mig meget til den 2. oktober i parken. Det bliver klasse. Fest. Det bliver en kæmpe fest. Det gør det. Jamen, skal vi prøve at se, om alle tre kan ramme Forza FC på en gang? Det vil jo være helt crazy, hvis det kan lade sig gøre. 3-2-1 Forza FCK, okay? Ja, yes. Bare FC, ikke FCK, vel? Jo, whatever. Nej, ikke whatever. Okay, er I klar? Kører du, Jonas? 3-2-1 Forza FC. Forza FC. Ej, I må sgu lige have mig med igen her. Sorry. Det, er du klar, Pelle? Det duer er klar, Pelle? Er du klar, Pelle? Det duer ikke. Ja, jeg skal bare lige sige til Jakob her, fed energi, Pelle finder på historier om JBL. Det var ikke noget, jeg fandt på og sviner folk til for at tro på dem. Nej, det gør jeg ikke. Jeg skal lige have det med her. Ikke en sur. Nej, jeg skal bare lige rette noget, fordi hvis folk siger noget, der ikke er rigtigt, så skal jeg bare lige rette det. Prøv, jeg sviner ikke folk til for at tro på den. Jeg sviner folk til for at sige, at vi var nogle idioter, fordi vi kom med den historie, det var løgn. For det var ikke løgn. Det var ikke bare noget, vi havde fundet på. Det var noget, vi havde fra en kilde, som var troværdig, som viste sig ikke at passe. Ligesom alle mulige andre rygter, som folk kommer med. Som heller ikke bliver til noget. Altså Farsam, han, hvis man lige går det igennem, så kommer der eddermame meget fra ham. Altså bare på aftenen, der lukkede han jo FCK's transfervindue og åbnede det igen 3-4 gange inden for de sidste 2 timer. Altså så skal vi ikke bare lige holde den der. Nå, nu prøver vi det der Forza FCK igen. Jeg finder okay. En skid. Så, Pelle. Ja. Vi elsker jer. Dejligt glad at se med. Vi ses snart på denne kanal. 3-2-1 Forza FC. Forza FC.